Hej, jeg hedder Aya Norak. Jeg har Naturplanteskolen. Velkommen til endnu et afsnit af serien om permakultur i haven. Det her afsnit handler om insekter og fugleliv. Hvorfor er det vigtigt med insekter og fugle? Kunne vi ikke bare undvære det? Vi kan også kalde det for livet i luften. Det er alt det, der svirrer rundt langsomt og hurtigt. Og det er en utrolig mængde af forskellige insekter, forskellige sommerfugle, forskellige fuglearter, det i virkeligheden drejer sig om. Og det her afsnit, det handler om fuldstændig kogt ned, at vi får sagt, hvorfor er det, de er vigtige. Og det er de, fordi at uden insekterne fik vi ingen bestøvning, så fik vi ingen frø, vi fik ingen frugt, vi fik ingen bær. Vi kommer til at mangle rigtig meget af det, vi spiser. Og for planterne er det afgørende, at de bliver bestøvet, så de sætter frø, så de kan fortsætte med at leve. Og i virkeligheden, uden vi har planterne, har vi jo slet ikke nogen basis for livet, fordi det er planterne, der gennem klorofyl får skabt en masse liv gennem solens stråler. Så vi er virkelig ude i det helt store perspektiv om, at vi danner basis for liv på den her måde. Så insekterne hjælper planterne, og fuglene, de er så igen med til at hjælpe insektlivet med en eller anden balance, så vi alt i alt i haven får en harmoni ved både at invitere et rigt insektliv og et rigt fugleliv ind. Og insekterne i de overordnede grupper består af sommerfuglene, består af en masse forskellige arter af bier, herunder honningbier, men flest af de vilde bier. Og så er der svirrefluer, og så er der en masse andre småtyper, som hører til i det her vilde. Og sådan et bed, som jeg har her med spiselige løg, der er der også brændenælder i, og der er hyrdetaske, og der er forskellige kurveblomster, skørtissel. Jeg lader en hel del af det her komme op her. Der kommer en flot kongelys. Og alt det er også som mad til fuglene, eller insekterne, som så giver mad til fuglene. Og her for eksempel har vi en brændenælde, hvor der er larver nu af en sommerfugl. De bor simpelthen i den her. Så for sommerfuglene er det vigtigt, at de har bosteder i de forskellige stadier, hvor de er, nemlig æg og puppe og larve. Og først når de har været igennem de 3 stadier, bliver de jo til egentlige sommerfugle, som vi ser flyve rundt. Og der er brændenælde en af de vigtige blomster i den henseende. Så lad altid nogle brændenælder stå i haven. Løgkars, en anden vild dansk plante, kan det samme. Hver af dem kan være bosted for 5 forskellige sommerfuglearter. Og det synes jeg, der er et godt mål at sætte sig, at man skal have 10 forskellige sommerfugle i sin have. Så det er den nemme måde at gøre det på. Fuglene spiser jo så mange af vores insekter. Fuglene spiser myg for eksempel. En svale bruger 1000 myg om dagen for at blive mæt. De spiser også larver, sommerfuglelarver, kålsommerfuglelarverne. Det er jo i virkeligheden tag selv bord for fuglene, så fugleungerne bliver store og stærke og kan klare vinterens kulde. Og lus på planterne, det er jo også mad til de små musvitter og alle de små mejser. De får det her mad om morgenen, som er fuld af protein og bliver store og stærke af det. Så man skal ikke være så bange for at have insekter og have lidt ting, der vokser på planterne, som man ikke lige selv har tænkt over. Fordi det er en del af den harmoni, man skaber i haven, når man tillader, at det foregår. Og skal man gøre planterne stærkere, så de kan klare for eksempel sommerfuglelarver eller et luseangreb, så handler det bare om at gøde sine planter og måske vande dem, hvis de er blevet tørre, og så dække jorden omkring dem. Fordi så kan planterne sådan set klare den opgave selv. Man skal bare nøse planterne en lille smule. Ja, der har vi en sommerfugl. I kan se, den sidder i sådan en løgblomst. Og den er jo sulten hele dagen og hele natten, sådan en sommerfugl. Der har vi nogen, der sidder der i de andre løgblomster. Det er den, der hedder Nellens takvinge. Og sommerfuglene er jo fuld gang her midt om sommeren, og de er sultne, og de bestøver, og de gør rigtig meget gavn, sådan nogle sommerfugle. Så om et par uger, så er sommerfuglebusken i blomst, og så ved vi jo, at vi kan kende rigtig mange sommerfugle der. De sidder simpelthen og suger nektar af blomsterne. Men indtil da er de også sultne. Så her som løgblomsterne, vi har mange af her på Naturplanteskolen, men også de vilde blomster, som
Agertissel er de meget vilde med. Kamilleblomsten kan de godt lide. Blomster af skvalderkål, de her fine hvide, er de meget glade for. Julekrone er en af de dyrkede blomster, de godt kan lide. Og inula, en flot staude i haven. Kan de alle sammen eksempler på blomster, som sommerfuglene kan lide. Så prøv at have et flor af blomster over en lang periode, for at kunne gøre det godt for sommerfuglene i haven. Her sidder jeg så ved nogle dejlige jordbær, der er ved at blive modne. Det er super lækkert her midt om sommeren. Og jordbærne her, men også æbler, pærer, blommer, kirsebær, rips, solbær, stikkelsbær, alle de andre bær og frugter, vi har i haven. De er resultatet af insekternes værk, og uden insekterne, uden bierne, så havde vi ikke de her lækre frugter og bær. Så det er meget vigtigt, at vi har insekterne i haven. Jeg får mange spørgsmål her på planteskolen om, hvad man kan gøre for at undgå, at fuglene tager bærene, når det er bærsæson. Og et af pointerne er jo, at de fleste fugle kan bedst lide insekter, men de er også tørstige. Og mangler de vand, så tager de bærene i stedet for. Og der er en måde at løse det på, det er ved at sørge for, at der altid er et fuglebad. Så sådan et kar her med vand i, gerne med et par sten, så fuglene kan sidde der og drikke. Og i øvrigt også insekterne er tørstige og kan godt lide at drikke sådan et kar. Så lad det altid være fuld af vand. Specielt i tørre tider kan det være helt elementært for, at fugleungerne simpelthen ikke dør af tørst. Så altid vand i haven. Fuglebadet må rigtig gerne placeres tæt på bærene, så fuglene kan se det. Og så er der en anden lille problematik, og det er til dem, der har sådan nogle våde pytter. Det har vi for eksempel her, der har vi sådan en lille våd pyt. Og det er jo sådan et sted, hvor der nemt kan komme myggelarver. Og det er der så mange, der vil vælge, det dækker vi til. Men det er jo også et sted, hvor fuglene kan få lidt vand her. Så det er rigtig ærgerligt. Og pointen er faktisk, at myggelarver og myg, det er jo fuglemad. Så i stedet for at dække det til, så få sat en fuglekasse op og en svalerede, så du kan få svalerne til at flytte ind. Det er at tappe ind i naturens kredsløb til at løse problemerne med. Og så vil jeg gerne invitere over til vores kålplanter. Kålene, de får jo tit her om sommeren besøg af nogle hvide sommerfugle, der efterlader en masse æg og en masse larver. Er man træt af det, så en af måderne, det er, at man kan finde larverne, eller finde æggene herinde bagved, og så få dem smattet ud, inden det bliver til larver. Men er larverne nu kommet, så skal man egentlig bare være glad og tilfreds. For er ens planter store og flotte, så kan de sagtens klare det. Og de her læderagtige sommerblade, de er alligevel ikke meget værd at spise. Men lader man larverne få dem, og fuglene æde larverne, så har man virkelig gjort det godt for havens liv. Og det næste sæt blade, der så kommer op, det bliver super lækre sprøde blade, som er virkelig værd at spise. Og man hjælper sine kålplanter ved lige at vande den og gøde den jævnligt, så den netop bliver stor og stærk og kan modstå alle de her larver. Fordi kålsommerfuglen og kålen har jo en symbiose. Det er meningen, de skal arbejde sammen. Det er meningen, de skal bruge hinanden. Så man skal ikke være bange for det. Man skal faktisk bare være taknemmelig. Ved I hvad? Fuglene, de hjælper os i den grad i haven. Prøv at se sådan en mejse her. Den spiser bare rigtig mange lus og larver. Det bruger den til dens fugleunger, så de kan blive store og mætte og sunde. Så hver eneste dag fra morgen til aften spiser den lus og larver, alt hvad den kan finde i haven. Det er virkelig værd at hjælpe sådan en fugl. Det er alle mejserne. Her er det sumpmejsen, det er også musvitten, og det er også blåmejsen. Og hvis vi så går til musvitten her, skal I bare se. Den har jo brug for redemateriale. Så lad nogle grene, lad noget småkviste, lad noget fint hår måske fra hunden ligge ude, så fuglene kan få det om foråret, når de laver rede. Og så er der solsorten her, den kender vi alle sammen. Den spiser jo bær. Her er det hvidtjørnens bær, den spiser midt om vinteren, der er de blevet søde. Om efteråret spiser de rønnebær. Vi synes, de er sure, men solsorten synes, de er søde, og det er dens C-vitaminer. Så lad den endelig spise løs af dem, og plant de her gode buske og træer i haven. Og så kvitterer den med fuglesang om foråret. Så er der svalen. Den kan også noget i forhold til os og vores haver og vores behov. Og det er, at den spiser dens yndlingsmad. Det er myg. Den spiser den 1000 myg om dagen. Så en fuglerede
en svalerede med unger, de skal have 4, 5, 6.000 myg om dagen for at blive mætte. Det er altså mange. Så i stedet for at løbe skrigende væk eller bruge gift, så kan man installere en svalerede, og så har man sådan set fået hjælp til alle de myg der. Så er der gæresmutten. Den elsker at bo i krat og ret lavt. Så små kvæsbunker, der har den simpelthen rede. Og det er en dejlig lille fugl at have. Det er en af de mindste, vi har. Og den ønsker man sig virkelig i sin lidt mere vilde have. Og når man så begynder sig at ønske de her mere eksotiske fugle, så er der dumparpen, som jeg har haft i vinter. Både han og hun. En hel flok faktisk. Og nogen her, der også er her i sommer. Så den og mange flere har jeg i haven nu. Og mit hjerte synger, det vil jeg bare sige. Jeg er typen, som jeg sætter væk ud af 4:00 om morgenen her i forårsperioden, for simpelthen at lytte ud gennem vinduet til fuglesangen, til orkestret, der udspiller sig. Og det er en fryd for hjertet og for øret at høre den slags. Så prøv selv. I får det skønt med fugle i haven.